Hej hej, jeg er Benny One, og i dag der skal vi faktisk ned og træne. Så bare lave en almindelig træningsvideo, så tænkte jeg, at jeg skal have en pro til at træne mig. Så jeg har spurgt Adam, om han træner mig, så ham skal vi ned og møde lige nu. Hej Adam. Hej, kom ud. Velkommen til. Jo tak. Nå, så skal vi i gang med at træne. Det skal vi. Har du en god tids til sådan nogle nybegynder som mig? Jamen, nej, ikke nybegynder. Du skal sgu have sådan en rigtig god træning for en bodybuilder, som har trænet i mange år, synes jeg. Så jeg skal træne til, som du har et elite-hold, lige præcis, som du træner. Så jeg skal træne som en af dine elite. Ja, så prøver du. Og det skal være B-træning. Ikke? Ja. Hvad siger du til det? Jamen lad os bare komme i gang. Så lad os komme i gang. Ja, lige se. Nu starter vi faktisk her med at lave nogle mobilitetsøvelser, som opvarmning først, ikke? Ja. Du starter her, varmen til siden. Og helt ned til siden. Så kører vi sådan 10 rep af dem. Så kører benene herop. Det er det samme. Altså det vil jeg kalde træning bare alene, ikke opvarmning. Og så straks til sidst, ikke? Den er lidt hårde. Shit. Så hen til siden, samlet ben. Ja, præcis. Det er ikke noget, jeg er vant til. Så hvis du faktisk bare vender og sådan der, får du bedre i morgen. Holy shit. Det er bare opvarmning her. Stærkt. Det kører skide godt. Det var den ene øvelse. Jeg tager lige en mere til dig her. Jeg krydser modsat ben her. Her. Og laver et lille twist her rundt, sådan så hælen også er i gulvet. Og så skyder hoften op. Ja. Jeg skal til at breakdance eller andet. Det er præcis. 4. 5. Okay. Nu begynder at varme lidt, ikke stille over. Jeg tager en mere her. Det er også lidt specielt her. Så sidder du bare med helt strakte ben. Ja. Så gælder du bare at komme fra ACB. Med helt strakte ben her. Du bruger sådan en balance, så kommer frem ind i nu, eller hvad? Ja, faktisk hoften her. Men helt, så du ikke bøjer. Ja. Jeg kan virkelig mærke det i lårene. Ja, og så bare tilbage igen, så det. Det er bare sådan. Bare lige for at få lidt varme kroppen og varme hofterne op. Og det hele. Ja. Så tager vi faktisk den første øvelse, og det er stadig en opvarmning, vi bruger. Du ved, ikke? Men over på leg extension her. Hvor mange kilo er du på det nu? Jeg tror lige, vi sætter det lidt ned her, faktisk til at starte. Så finder vi en vægt, der passer til dig. Vi skal op og have en 12 rep her. Hvordan synes du, den her væg var? Den var lige tilpas. Du træder den op og holder ind på vejen. Kan det god balance? Ja. Kan det god balance? Ja. Ikke vigtigt. Men jeg støtter bare med det her væg til her, ikke? Ja. Og hold igen ned. Men prøv at lade være at springe på det her, så jeg træder på det her. Læner mig lidt her. Træder op. Skylder hoften frem her. Og klemmer ballen samtidig på det her ben over, ikke? Ja. Klarer du faktisk lidt snart på prøven, så kan det være, at vi tager en håndvægt i hver arm, ikke? Okay. Men først. Så 10 rep med hvert ben. Vi starter kun på det ene ben og kører 10 rep. Tror godt, jeg kan være lidt på den her. Ja, du kan godt, ikke? Ja, det tror jeg. Ja. Jeg tror bare, at vi har beholdt balance mere. Ja, faktisk. God stil. Normalt så træner man bare full body. Ja. Men når man skal op på lille plan, så træner man jo en. Ja, så træner man lidt. Altså, op maks 2 muskelgrupper sammen, gør de fleste af dem, ikke? Ja. Altså, jeg ser sådan som en stor muskelgruppe for sig selv, som ben eller ryggen for sig selv, ja. Det gør det i hvert fald, at nu snakker jeg i hvert fald for mig selv. Ja. Jeg ved bare noget med, at man skal så træne overkroppen den ene dag, ja. Underkroppen den anden dag, men så er der også noget med, så træner man forsiden af benen og så afsiden af benen. Ja, der er også nogen, der kan også dele det op. Nu skal vi lave klassisk squats, ikke? Nu skal vi lave klassisk squats. Så 40 kilo i det hele, ikke? Ja. Ja, sådan der. Så er det helst for til vandret, eller hvis du kan i undervandret. Det er faktisk rigtig godt, ikke? Så gør du større det her op, ikke? Ja. Så griber man i færdet. Ja.
går så dybere. Lige en smule. Okay. Ja. Det er noget der. Det kan vi, det skal vi snakke om bagefter. Du vil lige se, hvad du klarer før at tage igen. Ja. Synes jeg selv. Så 8 uger hver dag. Jo. 3 nu. Klar til det. Okay. Ja, kom, vi skal ind lidt mere. Gå. Godt. Kør ned her. Du så ved, at mine knæ må ikke gå over det her. Så her kører du. Holder 2 sekunder her i spillet her. Så ikke ned her i hvilken i hullet her, bare slap af. Ja, 1, 2, og så eksploderer du op. Men der må ikke være nogen pause på toppen her. Sprænd ned igen. Så der er ikke noget mere låse, når jeg hygser her, heller ikke? Nej, ikke noget. Så sæt sådan her ude, viser den. 1, 2. 1, 2. Lidt længere ned. Der, 1, 2. Bare 1, 2. Kom, pres. Du kan så, Anders. Krampe. Fik du det ikke? Ja. Skal vi ikke bare sige, det var første sæt? Jo, det var første sæt. Hvordan, den var meget tung for dig. Det kan være, vi skal blive 20 med 15. Det gør jeg. Det gør jeg lige. Bare stop af. Ja. Lille pause nu, ikke? Det kunne være ret. Et rep, du ved, ned. Ja. Et sekund. Et rep. 2 sekunder hold. 2 rep. 3 sekunder hold. 3 rep, og så op til 10 rep. Så vægten, den skal ikke være super tung, men det skal bare begynde at og føles godt af. 10, det fik jeg. Så hvis du skal lave den, så skal der faktisk ikke noget vægt, tror jeg. Få det der. Den her, den vejer faktisk noget med 63 kg, hvis jeg selv står rent. Den her? Den her plade. Nå, vi ser. Så. Stærk den der, kom nu. Nu skal vi til det sidste, nu gør vi det. Kom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kør. Sidste 10 rep. Kom så, vind. 2. Flot. 3. 4. 5. 6. Kom. 7. 8. 2 rep mere. Ja. Sidst. Stærk kør. Se, man kunne godt. Der skulle bare skubbe sådan. Det her, det er også en mental sport, som jeg tænker på. Ja. Den her op, den giver op først. Nu når man ligesom, nu kender jeg ikke dig, så bedre, man lærer folk at kende, jo mere kender man, jo mere kan man presse. Ja. Nu kører jeg selv der, så tænker jeg, at jeg tror sgu lige, du kan godt mere. Netop fordi jeg tænkte, der er ikke noget vægt på, så jeg ved godt, den var hård, men den var nu klarer du. Ja, ja. Den summer også bare hele kroppen nu, men jeg skal lige have luft. Ja. Jeg har lige været besvime. Jeg kan snart ikke mere. Jeg har lavet walking lunges her. Ned til benpress og tilbage igen. Og så laver vi 7% her med den her barbell half squat. Den har jeg ikke prøvet før. Så vil sige, du starter her. Så kører jeg bare ned her. Så skal også lige holde pumpe balancen her. Ned. Og op her. Så holder den her. Ja. Så op på brystet. Op på brystet. Lidt dybere ned med hoppen, hvis du kan. Det er mega mærkeligt, den her. Uden at ramme den. Det kan godt være, at jeg slapper udvægt. Ja.
stop. Ja, så havde vi faktisk en øvelse mere, men Skal vi prøve at tage den sidste øvelse der? Vi kan prøve at sætte. Altså til to sæt her, tænker du på? Ja. Eller hvad? Jeg tænker, vi kunne bare gå over til anden ting. Åh, prøve den sidste. Ja, det tænker jeg, der er bedst, fordi jeg kan. Det er krampe master. Krampe maskinen den der. 10 rep med 1 sekund squeeze på top. Alle sammen med. Jeg tror, det går lang tid nu, før vi er lige til bodybuilder. Ja, der var lidt nuvær på det. Ja, jo. Du skal nok have flere træninger. Mange flere træninger, tror jeg. Altså, hvis du øver, så kan man mærke, at du var virkelig nævnt succes. Ja, man kan da ikke være sådan. Ja, ja. Det det der fint, der bare. Fedt, det er muskler, det der. Det var det. Det var sgu det. Så kom du igen. Ja. Nogenlunde. Nogenlunde egentlig, hvor jeg er superstædet. Nej, vi manglede dem andre. Kom igennem med øvelser, ikke? Ja. Men du klarer sgu så godt, du kunne. Det var fint okay, eller hvad? Ja, det er jo. Man skælder fra 1 til 10. Det behøver vi ikke, vel? Det behøver vi ikke, altså. Jeg tænkte bare at se, om vi kunne vandre til dig træne. Ja. Så... Ja, det kan vi godt. Det kan vi godt. Lad os gøre det. Tak for at være. Ja, selv tak. Det var en fornøjelse. Der går nok lidt tid før jeg kommer på dit hold, tror jeg. Ja, det var jeg. Ja, okay. Man kan følge dig på Instagram. Ja. Hvad hedder du der? Instagram og Facebook. Jamen Adam Kaiser. Adam Kaiser. Det kommer til at stå lige her. Så kan jeg følge dig på Instagram. Prøv. Hvad er det, tung skal? Tag lige en arm.